Hej, velkommen til Flemmings Lækkerier. I dag, eller i aften nærmere, der skal vi have grillkylling, altså kylling lavet på grill simpelthen. Og jeg har købt sådan en landkylling, som den hedder. Jeg ved ikke, om de også laver mange kyllinger inde i byen, men den i hvert fald hedder den her landkylling. Når den skal på grillen, så skal vi lige have vingespidserne af, fordi de vil bare hænge og blive sorte og ikke værd at spise. Og der er ikke meget kød på dem under alle omstændigheder. Men vi skal have den her kylling marineret. Jeg har lige skyllet den, sådan, så der ikke sidder noget snaller inde i, vi ikke gider have med. Og så er det ellers op i en frysepose her. Og det er en græsk inspireret kylling, vi skal have. Derfor så har jeg lavet sådan en gyros, altså simpelthen olivenolie, som jeg har blandet med gyroskrydderi og noget ekstra timian og oregano hedder det. Jeg hælder lidt af det her inde i kyllingen, så den også kan få smag indenfra. Og så skal vi ellers have det masseret ind i kyllingen udvendigt her. Sådan. Så er det simpelthen bare at lukke posen. Og så lige få masseret det godt ind i her. Og det var det. Så skal den i køleskabet nu, indtil vi skal grille den sidst på eftermiddagen. Der skal også laves tzatziki, og vi skal have sådan en hvidkål, sådan en krautsalat. Jeg ved ikke helt, hvad man skal kalde det, men det finder vi nok et navn på. Og så skal vi have nogle sprøde pomfritter til. Det er sådan set aftensmaden i dag. Men nu ryger den her lige ind og køle af og lægge og suge det her smag til sig, inden vi skal grille den. Så er der et par timer til, vi skal spise, og derfor så er det med at komme i gang med at lave den her krautsalat, eller i hvert fald noget, der minder om det. Det er revne gulerødder, to styk, og så er det et halvt revet hvidkål, eller ikke revet, men snittet hvidkålshoved. Og til det skal vi have lavet sådan en olie eddikedressing. Jeg har hældt en deciliter rapsolie op i litermålet her. Så skal der to spiseskefulde eddike i. Sådan cirkus mirkus. Sådan. Og lidt salt. Og lidt peber. Og så et lille løg. Det havde jeg ikke. Jeg havde et almindeligt løg, så jeg tager cirka det halve af det her. Og det er også revet fint. Og det skal så simpelthen piske sammen. Sådan. Og så skal vi have dresset den her salat. Og der skal altså ikke... Jeg gemmer lige det her. Jeg hælder ikke bare det hele på, fordi jeg skal lige se, hvor meget der går til, at den nu bliver dresset. Altså at det rører ved det hele. Vi starter med 4 skefulde, og så prøver vi at rode det godt sammen. Jeg tror faktisk, at det er meget godt på øjemålet. Så nu er det blandet rigtig godt sammen, så skal der simpelthen bare låg på, og så skal den i køleskabet i 2 timer. Når de 2 timer er gået, så er det ved at være spisetid, men vi skal lige lave tzatziki, så det er jeg tilbage med lige om lidt. Så er det blevet tid til at lave tzatziki, og det er noget, jeg er helt vild med. Og den skal laves i god tid, så den kan stå og blive rigtig kold. Det er næsten et must med sådan en iskold tzatziki. Så kan man jo også lige snyde en lille uso ned, når man sætter sig til at spise. Jeg starter med at halvere de her agurker, og det er fordi, vi skal have indmaden ud. Det her blæverværk, det er jo frøene, eller hvad det er for noget. Nu skal jeg ikke kloge mig på noget, jeg ikke har forstand på. Men det skraber jeg ud sådan med en ske, fordi det passer meget godt i formen her. Så meget som muligt er det ud, for der ligger rigtig meget væske gennem det. Og den skal vi nemlig lige have presset ud. Sådan, så er de befriet for de her indre frøkapsler. Og så skal de rives af gurkerne. Og så fordi jeg er lidt småt oven, så er det nemmere at gøre det på den her.
Hvis man tænder den, så går det faktisk endnu bedre. Så har vi her de revne agurker. Dem putter jeg op i en skål, fordi vi skal lige have dem saltet. Og derefter skal de vrides, men altså først lige saltes en gang. Ej, der skal vist en anden ske til, der er lidt bedre til det. Sådan. Og de er meget, det kan man også se her i skålen, altså de er jo meget fugtige, sådan nogle agurker. De består mest en del af vand, og meget af det skal vi altså have presset fra. Og det gør vi ved at drysse salt ud over agurkerne. Og meget af det bliver jo vredet fra igen med væsken om lidt. Nu skal vi have dem op i et væskestykke og have dem vredet, men nu skal de først lige stå sådan her i 10 minutter. Så jeg er tilbage om 10 minutter, når de her har fået trukket væsken ud. Nu er der gået sådan 10-12 minutter cirka, og salten har gjort sin virkning på agurkerne her. Så nu skal jeg lige have dem vredet fri fra vand, og vi starter med lige at hælde dem op i et dørslag. Og der kan man allerede se, hvor meget væske der løber fra her. Det er faktisk en hel del. Nu vil lige have det hele med. Det er jo de gode sager, det her. Det er det, vi godt kan lide. Sådan. Så får det lige lidt mere drypperi her. Så kommer det op i viskestykket. Og så laver man sådan ligesom en... Ja, det ved jeg ikke, hvad man laver. Sådan en bylt. Og så skal det vrides. Og se nu her, hvor der kommer væske ud. Og det er jo selvfølgelig for, at tzatzikien ikke bliver for vandet, og der danner sig sådan nogle små søer i. Det gider vi ikke at have. Det smager stadigvæk rigtig meget af agurk. Og hvidløg. Det har jeg jo ikke gjort klar derovre. Der er dild, 3 fede hvidløg, der er olivenolie, og så er der oregano. Oregano har jeg desværre ikke frisk på den her tid af året, men man kan altså også sagtens bruge det tørret. Så er vi ved at være i mål med det. Så her i har vi sådan en tør omgang af agurk. Men det er nu fint nok. Samle med det lige lidt med skeen, så det er nemmere at få af. Det skal måske lige sige, at det er altså en fordel at bruge et rent væskestykke. Ikke? Så bare lige så vi har det på plads. Jeg skal lige over have fundet den græske yoghurt, for det har jeg selvfølgelig glemt at gøre klar. Så jeg smutter lige i køleskabet. Så skal vi have 5 dl græsk yoghurt. Og det skal være den, der er 10%. I hvert fald til den her opskrift. Hvor meget er der egentlig i her? Ah, der er en liter. Det ville jo være ret dumt at stå og tage det op i decilitermål her, hvis der så viser sig kun at være 5 deciliter i den her. Yes. Det skal vi så have blandet sammen det hele her. Vi starter med at putte noget af det allervigtigste i, nemlig hvidløg. Må man endelig ikke glemme i en tzatziki. Og det er som sagt 3 fed, der ryger i der. Og så skal vi have dild. Og det er altså 2 bunter dild, som jeg har klippet her. Mest fordi jeg synes, det er meget besværligt at hakke ordentligt. Men hvis man klipper det, så går det meget nemt. Så starter jeg lige med at røre det sammen. Yes. Lidt peber skal vi have i. En lille smule salt. Det skal vi lige smage til med til sidst. Og så skal der vel... Er det en god spisebar? Måske 1,5 spiseskefuld oregano.
Og så skal vi have 2 spiseskefulde olivenolie i, og det skal altså være den tykkeste, den der hedder ekstra jomfru olivenolie. Det er det allerførste olivenolie, de mekanisk presser ud af de her lækre, modne oliven. I det her tilfælde, så er det fra Italien, tror jeg. Det ser da hyggeligt ud, der hvor de har boet. Så bliver det rørt godt rundt. Og olivenolien, den er med til at give sådan en cremet konsistens i vores tzatziki. Se, det ligner allerede meget godt. Så skal vi have agurkerne i. Og det er utroligt, så lidt 2 agurker ind i fylder, når først de er revet og presset her. Og tzatzikien her, den bliver altså også lavet sådan, ja, nu er der så en time og 40 minutter, til vi skal spise. Men det gør jeg, fordi den som sagt skal være iskold, så er den altså allerbedst. Så er vi nået dertil, hvor der skal smages. Den kan godt trække noget mere salt, som fremgår heraf. Og så skal den have noget peber. Men så tror jeg også, vi er ved at være der. Jeg tror, jeg kunne nøjes med et flyt. Det her, et godt glas hvidvin. Og så en dejlig kone at sidde og kigge på, så er den hjemme. Så behøver vi ikke andet til aftensmad, men i dag skal vi altså lige have lidt mere til. Vi prøver at smage igen. Eller det gør vi ikke, jeg gør. Så er den i vinkel. Der kommer låg på, så kommer den i køleskabet. Lige indtil vi skal spise. Så er vi nået så vidt, at vi skal have kyllingen sat ud i saunaen ude på grillen. Og den har altså ligget og marineret siden i morges. Og forhåbentlig trukket en masse god smag. Nu skal vi lige have den ud af posen her. Ja, det kan næsten ikke undgås at blive noget naseri, men lad os nu se. Nå nej, inden jeg går i gang med det, skal jeg jo lige have noget cognac hældt her i, så jeg skal lige skylle mine fingre. Og det jeg hælder i, det er sådan for lige at holde temaet, så er det græsk cognac her med taxa, men du kan altså hælde hvilken som helst cognac, i virkeligheden hvilken som helst. Du kan også hælde lidt øl i, eller... Det er med til at give en god smag. Der går vel en halv deciliter i den der, tror jeg. Og så er det kyllingens tur. Den skal op og sidde på den her kalorius her. Og det er jo i stedet for at gøre det der med en dåse. Også fordi så har man ligesom lidt hånd i hanke med, at der ikke er noget giftigt i. Det ved jeg nu heller ikke, om der er en dåse. Det skal jeg lige skynde mig at sige. Så skal vi have åbnet op her, så den kan sidde rigtig fint hernede på. Sådan. Og så heroppe finder man lige halshullet. Og stikker den her prop på. Og det er for, at den væske, vi nu får i her fra cognacen, at den kan blive dernede i. Eller inde i kyllingen så længe som muligt. Så det ikke alle sammen bare fiser lige ud af halsen på den her. Sådan. Så skal den ud i grillen. Men jeg skal vist lige have vasket fingre først. Men lige om lidt, så er vi derude. Så gælder det lige om at balancere lidt forsigtigt med den, når man skal ud med den, så al konjakken ikke fiser lige ud af holderen her. Men nu skal vi have den ind. Jeg har grillen stående på 200 grader. Og der er kun varme i siderne, så den får indirekte varme. Det er altså det bedste, så bliver den ikke mørk, før den er færdig. Her skal den stå og hygge sig i en lille times tid. Så godt. Så er der gået sådan cirka 3 kvarter, 45-50 minutter. Og som I kan se her, så har den svedt godt. Så vi slukker grillen. Og så skal vi have kalorius med ind. Og nu behøver jeg jo ikke at fortælle, at den er meget varm, den her. Men det er den altså. Så lukker vi af her. Og så er det ind i køkkenet og skære kyllingen til.
Eller den skal faktisk lige hvile. Hvile sig i sådan 15-20 minutter. Det passer meget godt. Så er det tid til at skære til. Så er det blevet tid til at skille kalorius ad. Og den er i hvert fald saftig, fordi der ligger masser af saft her i. Den tror jeg lige, jeg skal have tømt, inden vi går i gang. Og se, i bunden af den her grillholder, eller dåseholder, eller hvad vi skal kalde den, som jeg har, der lå der jo masser af lækker væske. Det kan man altså også bruge til en god brun sovs. Det passer bare ikke rigtigt til det, vi skal have i dag. Men nu skal vi have skilt kyllingen ad i reservedele. Og jeg starter med at tage låren af her. Og den er faktisk så mør, at det går rigtig pænt skilt ad. Og varm er den altså stadigvæk, skal jeg lige sige. Men hellere det er en kold mad. Vi skal have skåret brystkødet fra her. Og det skal jeg bare ned til benet. Og trækker det så stille fra. Så det der sidder her, der plejer vi, specielt hvis min far med, så bliver der råbt næb. Og så vælter folk frem for deres huler. Og så skal der spises næb. Og det er jo alt det, man piller fra her, ikke også? Der sidder vingerne her på, men der er virkelig ikke meget kød på dem her. Så det går til næb. Kyllingebrystet, det deler jeg i to. Og der skærer man selvfølgelig med kødfiberne. Sådan. Og det der, det er så det, der hedder nip. Så det lader vi lige stå, indtil kameraet er slukket. Skal lige hælde væsken fra, så vi ikke sviner resten af køkkenet til. Og så skal jeg lige have sojineret her, og når jeg har gjort det, så skal vi simpelthen have anrettet en tallerken, og så skal vi i gang med at spise. Men der går lige et øjeblik. Så er det tid til at anrette, og nu anretter jeg til en, der gerne vil have et bryststykke. Det lægger vi her, helt forsigtigt. Så skal vi have lidt tzatziki. Prøv at se, hvor lækker den er blevet. Og lidt krautsalat. Okay, det læser så der. Man kan jo altid tage mere. Så skal vi have nogle pomfritter. Og det er altså ikke almindelige pomfritter, det er sådan nogle rystige fritter. Dem kan vi godt lide her i huset, de bliver bare super sprøde og lækre. Og så til tzatziki, der passer det bare perfekt. Og så skulle der faktisk nu have været sådan en lille, måske en persillekvist eller noget at lægge på. Det har vi ikke, så det må du tænke dig til. Men her, mine damer og herrer, har vi græskylling med selvfølgelig pomfritter, vi har tzatziki, krautsalat, og så er det sådan set bare at komme i gang. Nu vil jeg sætte mig over at spise, mens det er chaud, som min veninde lærte mig at sige. Det er fransk og betyder varmt. Man skal manger, mens det er chaud, som jeg sagde, men sådan kan man altså ikke oversætte det. Det handler om at spise, mens det er varmt. Opskriften står lige hernede under. Husk at trykke på abonner, så går du ikke glip af nogle opskrifter. Giv mig også meget gerne et like, eller en kommentar, måske et ønske til noget, du kunne tænke dig, jeg laver her i Flemmings Lækkerier. Så god arbejdslyst til dig. Og velkommen til mig.